gøre det for den går Yes. Jeg har valgt at lave den her video, fordi jeg har lavet en anden video for en 3-4 år siden. Det er ikke fordi, I blev så set en anden video for at se denne her. Men jeg vil egentlig gerne starte med der, hvor jeg sluttede sidst. Det var 5. Mosebog, 18. kapitel, vers 20-22. Og der kan man se, at hvis du er Jehovas vidner, eller du er noget andet, så kan man se, om det er rigtigt. Det kan man se, det er skriftet. For der står, du skal se på en profet, om man er sand eller er falsk, om hans profetier går i opfyldelse. Og hvis der hele tiden bliver lavet om, jamen, går de så i opfyldelse, ikke? Men Jehovas vidner siger selvfølgelig, at vi siger der ikke på nogen måde, at vi er profeter. Nej, det ville da også være dumt ud for det her skriftet. Der er jo også nogle andre skrifter, ikke? Men de kalder sig noget, der måske er endnu mere med Gud. De kalder sig den tro og kloge tjener, der giver mad i rette tid. Hvad er det, hvis det ikke er profeter, eller nogen, der bliver hjulpet af Gud? Fordi mad i rette tid, det er jo åndelig føde, som de skal give i de sidste dage. Så skal de komme og give mad i rette tid. Så det, de siger, det skal være rigtigt, og de skal give det i den rette tid. Så hvis det kommer fra Gud, så vil det være den rette mad til rette tid. Man kan prøve at se på Daniel, han var jo profet. Og der var jo den der meget kendte beretning med, at kongen han holdt et kæmpe selskab, ikke? Og så lige pludselig, så kom der en hånd og skrev på væggen. Det var virkelig uhyggeligt, ikke? Men, og det er jo klart, hvad stod der? De forstod ikke, hvad der stod. Og de sendte bud efter alle mulige, men der var ingen nogen, der kunne tyde det. Men så tænkte de på Daniel, og så kom Daniel og tyde det. Han siger, men det der står der, det skal forstås sådan og sådan. Fordi han var Guds profet, så han kunne se, hvad der stod. Lad os nu sige, at der gik et stykke tid. Daniel havde fortalt kongen, hvordan det skulle forstås. Og så mødte kongen Daniel igen, og så siger han, det der Daniel, at der er jo ikke sket noget. Men jeg har lige haft en drøm, jeg har lige haft en åbenbaring, at det kommer sådan efterhånden. Der kommer et nyt lys, og det skal forstås på en anden måde. Det skal forstås sådan her. Nu skal du se. Og det hører kongen måske også på. Men hvis han sagde det en hel del gange, og kongen rådførte ham flere gange om flere forskellige ting, og han sagde noget, der ikke passede, og han var nødt til at lave det om, så troede kongen jo ikke på ham til sidst. Det er jo klart. I dag, hvis man skal sige, om det er rigtigt, det der er i dag, dem der leder det i dag, både den ene og den anden tro, så skal man se på deres gerninger, man skal se, om det nu er rigtigt, det de siger. Jehovas vidner, det går jo ud på hedningernes tider. Det var noget, Russell fandt på. Eller måske lidt længere tilbage, adventisterne, men det er jo lige meget. Altså han snuppede det der med hedningernes tider, at de sluttede i 1914. Og det var jo et meget spekulativt regnestykke med, at Nebuchadnezzar var skør i 3,5 år. Det fandt man så ud af, at det kunne man regne sig frem til hver gang at dividere, og det er 360 dage på et år og sådan noget, ikke? Til, hvor mange af Jehovas vidner kan forklare hedningernes tider? Hvor mange har sat sig ind i det? Eller gør de bare det, som de fleste de siger, jeg forstår det ikke helt, men det er jeg sikker på, at ham der, et eller andet, han gør. Men det er bare det. Så kom og forklare mig det. Jeg vil da meget gerne forstå det. Men det var det, han fandt på. Der skete jo bare det. Han troede, det var fra 1874 til 1914, og så ville Armageddon komme. Den kom så ikke. Og der kom ikke rigtig mere for Russell. Han døde jo, jeg tror, det var året efter, ikke? Og så kom der nogen, der overtog det.
og det var en, der hedder Rutherford, der blev præsident. Og der er det jo meget, meget spektakulært, synes jeg, at Jehovas vidner siger, at de opfyldte en profeti, der står i åbenbaringen om de 2 vidner, og det er jo meget kendt, ikke? Inden for Jehovas vidner, regner jeg med, at de opfyldte profetien med de 2 vidner, der lå døde på gaden, og de levede op igen. Og det var de ledende af bibelstudenterne, som de kaldte sig dengang. De blev løsladt efter 9 måneder i fængsel. Og på den måde, så opfyldte de profetien med de 2 vidner i åbenbaringsbogen. Og der kommer Rutherford. Han begynder jo så at spekulere i nye årstal. Han spekulerer så, hvis man går det lidt efter, i 1925. Og så er det, hvis de har Guds bevågenhed, og de er oprejst som de 2 vidner, så må de også have en vis forståelse, eller en vis hjælp fra Gud, må man regne med, ligesom Daniel, der var profet, han havde. Men Rutherford, han laver jo det der, eller udtænker, eller de har nok nogle stykker om det der meget, meget kendte foredrag. Millioner af nulevende mennesker skal aldrig dø. Prøv at tænke at være med til det foredrag. Det har sikkert været en vanvittig dygtig foredragsholder, de havde fået til at lave det. Ikke? Han har forstået at lave et foredrag, der ledte op til det, hvor folk kunne mærke, der kommer en eller anden klimaks, der kommer et eller andet helt fantastisk. Og så siger han, millioner af nulevende mennesker skal aldrig dø. Men det passede bare ikke. Men det har nok været fantastisk, lige da det blev sagt, ikke? Her i vores tid, det er ikke så længe siden, der dementerede man det der med, sådan som jeg husker det, ja, der tog vi nok munden for fuld. Hvor er det dog synd for de mennesker, der blev bildet noget ind, ikke? Og de affærdige bare med, ja, det er, hvad der kan ske, ikke? For ikke så mange år siden, der blev den helt store tilpæl, eller hvad man vil kalde det, hos Jehovas vidner, den røg. Det er faktisk det med hedningernes sider igen, det som Russell havde fundet på, ikke? Den, man fandt ud af, at det var forkert jo, men så det er jo meget, meget svært at lave det med generation, eller med hedningernes sider om. Det er meget svært for 607 og 1914. Det er banket ind i Jehovas vidners hoveder, ikke? Men så var der det der med generationen. Denne generation skal afgjort ikke forsvinde, før alle disse ting er sket. Og det var jo dem, som havde oplevet 1914. De skulle også opleve afslutningen, Harmageddon. Men årene gik. Årene er jo gået. Det er jo helt, altså det er jo det, når man har en religion, hvor at man siger, at det er lige rundt om hjørnet. Det er lige før det sker, og man bliver ved med at skal sige det der. Det er jo næsten som at skyde sig selv i foden, ikke? Fordi at årene går jo, og det er nu vi i 2023, man. Det er jo helt vildt, og de var jo nødt til at lave det der om. Så prøvede man at lave det om, og så tog man nogle andre bibeloversættelser end Jehovas vidners bibel, og der står jo i nogle af dem, der står der, at denne slægt skal afgjort ikke forsvinde, før alle disse ting er sket. Men der tror jeg, der skete et mindre oprør. Fordi at de kunne jo godt regne ud. De var jo vant til, at det var nu. Det er nu, det skal ske. Det er lige før, du skal virkelig stramme dig an og gøre noget ved det, fordi det er nu. Det var de vant til. Nu var det lige pludselig en slægt. Jeg tror, at mere eller mindre tvunget, så lavede de det om igen til det der med, at denne generation skal afgjort ikke forsvinde. Den hoppede de tilbage til igen. Nu var det bare sådan, at denne generation, som har kendt en generation, som har oplevet en generation. Nu var der så 2 generationer, ikke? Så du kan være sikker på, det er lige rundt om hjørnet, ikke?
Nu er der bare gået flere år. Altså, det er jo helt vildt, når man har sådan en tro, og sige, nu er det nu. Nu skal vi jo snart egentlig have en generation til, ikke? Egentlig, hvis du rigtig er konservativ, så skal du nok have 4 generationer, ikke? Men lad os sige, en generation, der har kendt en generation, som har kendt en generation. Sådan er det i dag. Men det Jehovas vidner, det bygger på det der med, at det er lige rundt om hjørnet. Det er lige før det sker, og du skal være opmærksom på at søge ind i organisationer og være med, fordi det er nu, det sker. Der er der også et andet, hvor årene er gået. Det er det der med de 144.000. Der er årene jo også gået. Og det er jo også forfærdeligt, når man har sådan en tro, at det er nu. Så er det jo også forfærdeligt, at man siger i Jehovas vidner, at tallet på de 144.000, det var fyldt i 1935. Så var der ingen grund til, der var ikke nogen, der skulle være salvet i den lille skare. Det er jo fuldstændig rigtigt, at der står i Åbenbaringen det 7. og det 14. kapitel, der står jo, der er en lille skare og en stor skare. Det står der fuldstændig. Det kan man ikke sige noget imod. Men når man nu siger, der står de 144.000, ikke? Så siger Jehovas vidner, at de 144.000, det er et bogstaveligt tal. Der skal blive 144.000. Og så er det slut. Og det var det i 1935. Alle de ting, der står rundt omkring de 144, så står en masse andre ting. Der står jo, de stod på Sions bjerge, og der var 12.000 af hver af Israels stammer. Det var de 144.000, og de havde ikke besmittet sig med kvinder, og der var flere andre ting. Men det er symbolsk. De skulle nok have puttet de 144.000 i den symbolske hovedbog, fordi at det er jo et kæmpe problem efterhånden, som årene er gået. Man kan sige, at det var jo egentlig også et problem allerede i 35, fordi hvor mange kristne har der været? Jehovas vidner siger jo, at alle kristne skal i himlen indtil 1935. Der går det ud til, der var en stor skare, som ingen kunne tælle, som der også står. Men det sker i 35. Jeg tror, at da Jesus levede, eller nogle 100 år efter, eller helt op til 1935, fra Jesus af, der har der været flere millioner, der har været kristne. Der har været mange millioner. Allerede på Jesus tid og 200 år efter, der var måske 1 million. Så tallet var der fyldt allerede dengang. Nu siger det er fyldt i 35, og der får man også større og større problemer med årene, der er gået, ikke? Jeg kan huske, at jeg er jo opvokset i JV, ikke? I Jehovas vidner, og jeg kan huske, at min far han havde sådan en særlig blok, hvor han hver år skrev op, hvor mange der var, der nød symbolerne. Fordi at det indikerede for ham, jeg tror også for mange andre, at Harmageddon var nært forestående. Fordi at det var lidt forskelligt, mener jeg, at man sagde, at nogen skulle gå med over at hjælpe den store skare, i den store, altså ud over den store trængsel, ikke? Og nogle gange sagde de, at du skulle være døde inden. Men tallet gik ned og ned og ned. Og det kunne han jo se, at det indikerede for ham, og det var han egentlig glad for, at vi kan virkelig se, at Harmageddon er på vej. Men det er jo forfærdeligt, ikke? Og så sker der jo det her for nogle år siden, at det begynder at stige, ikke? Og der er forskellige forklaringer. Der er nogen, man har fundet i nogle lande langt ude. Og der er nogle psykiske syger, jeg ved ikke, hvordan man forklarer det. Men i 1935 var der fyldt. Jeg tror, at der kan være sket det, at der er andre, der er Jehovas vidner. De er måske glade for at være Jehovas vidner, ikke? Men lige det der punkt kan de ikke forstå. Fordi at Jesus er jo død for alle. Skal vi så ikke alle sammen nyde symbolerne? Og det har de ikke kunne forstå. Der står intet sted i Bibelen, at det kun er de 144.000, som skal nyde symbolerne. Det står ingen steder. Der står, at du kan spise dig og drikke dig en dom til. Det er fuldstændig rigtigt. Men
der skal du tænke på, i hvilken forbindelse. Hvis du skal drikke dig en dom til, det er fordi, du ikke har respekt for Herrens aftensmåltid. At du drikker af vinen for at blive fuld, jamen det kan enhver der forstå, at det er forkert. Eller du skal spise hjemmefra, står der, så du ikke spiser af brødet for at blive mæt. Så du skal gøre det med respekt. Der står intet om, at Herrens aftensmåltid kun er for nogle få. Og det tror jeg, at der er nogen, der inden for Jehovas vidner, som måske er glade for at være Jehovas vidner, men lige det der, de kan de ikke forstå. Så de begynder at tage symbolerne, fordi der står jo også, at hvem af dem, som kommer ud af den store trængsel, er det det 7. kapitel, det er dem, der har gjort deres klæder hvide i lammets blod. Så de bruger da også Herrens offer til at blive frelst. Og det er den store skare jo. En ting, der er lidt specielt over i rigssalen, det er, at man ikke stille spørgsmål, og man har egentlig gjort folk bange for at stille spørgsmål efterhånden. Altså, der bliver holdt punkt. Et punkt, der var et, hvor de siger, at det ikke er alene dem, der er udstødt. Du skal også tænke på dem, der kommer i rigssalen. Det kan godt være, at de kommer, og de kommer regelmæssigt, men prøv at høre på, hvad de siger, når de svarer. Er det sådan lidt negativt? Spørger de om noget, eller? Og der vil jeg sige, at det er meget, meget, meget specielt, at man ikke kan stille spørgsmål, for de siger, at du skal mærke dig dem. Du skal ikke være sammen med nogen, som er negativ. Søg ind i midten af organisationen. Sådan siger de. Du skal være inde, hvor det er trygt og godt, og ikke prøve at begynde at høre på spørgsmål. Og det er jo ganske, ganske forfærdeligt, fordi hvad er det for nogen, at du er sammen med over i rigssalen? Er det nogen, hvor du kan stille spørgsmål, og så ikke blive slagtet på den måde, og at de siger, at du er vist lidt negativ, vi kan ikke være sammen med dig, eller de holder sig bare fra dig. Altså, nu bliver der ikke inviteret til kaffe mere, vel, nogen steder, fordi at vi kan høre på dig, at du kan ikke rigtig forstå det, vel? Og så 10 dog stille, hvis du ikke kan forstå det, ikke? Men hvis det var trosfæller, det ved jeg ikke, om man kan kalde dem, men hvis det var dine venner, så ville det da hjælpe dig. Så ville det komme og sige, ved du hvad er det, du går og siger? Jeg må lige høre det, fordi der må være et eller andet, du har taget fejl af. Jeg kan ikke lige måske sige det på stående fod, men de vil da undersøge og hjælpe dig. Men det gør man ikke. Man prøver at holde sådan en frygt for, hvad du siger. Altså, du skal ikke begynde at have en eller anden mening om, kan de ikke forstå sådan her eller sådan noget? Det går altså ikke. Jeg vil også komme med en opfordring til dem, der leder det her i Danmark, eller hvis de har en talsmand, eller hvad det nu kunne være. Vi kunne lave en video om det her, fordi jeg synes egentlig, det er synd for mange Jehovas vidner. De har en masse spørgsmål, og det er noget, der er meget, meget banalt. Så kan de få spørgsmål. Jeg kan stille spørgsmål, og så kan de få svar af en her, der har styr på tingene, og hvad man tror på, ikke? Det kunne fx være, hvorfor man ikke må have skæg. Altså, hvad er der galt ved det? Men du kan ikke være oppe ved stævnet i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor restriktivt det er blevet, og man kan holde offentlig foredrag. Jeg kan huske, at jeg holdt offentlig foredrag, og der havde jeg skæg, ikke? Så blev det strammet. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor man ikke kunne have skæg. Man kan heller ikke være med i parkeringsordningen til stævner, hvis du har skæg. Så der kunne også være rapportering. Det er der også nogen, der ikke forstår. Hvorfor skal vi rapportere? Eller hvorfor skal man rapportere i rigssalen? Hvor mange timer, hvor mange blade og det ene og det andet. Ikke?
Der er også det der underlige med skål. Hvorfor må man ikke sige skål? Det er ret specielt, synes jeg. Jeg kan huske, at jeg har lavet mad mange år til JV-fester, ikke? Altså, der var en del år, så var der helt lukket. Man sagde ingenting. Man tog slet ikke sige noget i nærheden. Så kunne man sige jammers eller cheers, eller jeg ved ikke, hvad de hedder, i andre lande. Men man sagde ikke skål. Men så blev det lempet lige pludselig. Så stod man og råbte skål. Ja, det var måske en lidt fræk lige i starten. Men så blev man vendt til, og så lige pludselig kom der noget til. Nu måtte man ikke igen. Men hvad er det dog for noget? Altså fordi jeg har et blåtand eller lidt længere tilbage, råbte skål, og de havde en anden mening dengang. Det har der ikke noget at gøre med, at vi siger skål i dag. Hvad hvis der kommer ind fra England og siger cheers, what are you saying here? Så sidder man helt med sådan en mund, og vi siger ingenting. Skål er cheers for de helbrede. Ikke? Altså, det er jo ikke fordi, man vil slå hovedet af nogen, når man siger skål. Men det kunne være spændende at høre en forklaring på det. Det kunne det jo. Der er også det der med fødselsdag, ikke? Altså, hvorfor ikke siger I det ikke? Jeg ved ikke, det kan jo også være, det er sagt. Men jeg kan huske, da jeg var det ældste der blev det jo lempet på Rides Tjenesteskole. Så siger man, prøv lige at slå op under fødselsdag. Der stod, man skulle smide folk ud af Jehovas Vidner, hvis de holdt fødselsdag. Det lavede man om på. Så siger I skal ikke udstøde nogen mere, når de holder fødselsdag. Og lige så vel, som det er op til deres eget samvittighed, om de vil holde fødselsdag, og det er også op til deres eget samvittighed, om de vil tage EPO. Jamen altså, helt ærligt. Jeg synes, at man skal melde det ud. Hvorfor har man ikke gjort det? Det kunne også være et spørgsmål. Der er også et andet som egentlig Jehovas Vidner godt kan forklare med nogle skriftsteder. Det er det der med sjæl og legeme. Man siger, at sjæl og legeme det er det samme hos JV'er. Når legemet dør, så dør sjælen. Bum, færdig. Ikke? Og det har man nogle skriftsteder, man argumenterer ud fra. Men der er jeg sådan, at du er nødt til at kigge på hele Bibelen. Og når du tænker Matthæus 10:28, der står jo utroligt tydeligt, at du skal ikke frygte for den, der dræber legemet, men den, der dræber både legeme og sjæl. Det er klokkeklart, at sjæl og legeme er to forskellige ting. Det kunne jeg også godt tænke mig at få en forklaring på. Det tror jeg også, der er mange Jehovas Vidner, der kunne. Men de sidder derovre og er utrolig bange for hinanden, og bange for de ældste og ledelsen og kredstjenere, jeg ved ikke hvad. Så de tør jo ikke. De sidder der og fatter ikke noget af det. Eller meget. Derfor kunne det være godt med sådan en, hvor vi får det på det rene, og der kommer nogle gode forklaringer. Og vi kan også godt tale om nogle af de lidt kraftige profetier. Det kunne jeg da også godt tænke mig, for eksempel det sidste kapitel i Daniel. Det ville være utroligt lækkert, at vi kunne berøre det. Men man kan sige her til sidst, der vil jeg sige, at du skal dagligt forvisse dig om det, du tror på er sandt, står der i Bibelen. Det er ikke fordi, man skal sidde og studere hver dag, hele dagen. Det er jo ikke noget med det at gøre. Men du skal alligevel. Jeg havde det sådan. Jeg holdt op med at komme i Rigssalen, fordi jeg begyndte at læse videre i Bibelen. Der var simpelthen så mange ting, jeg ikke anede noget som helst om. Og jeg kan huske, da jeg startede på det, over i Rigssalen, der læste jeg bare videre, når man havde læst. Jeg fandt ud af, at sådan som jeg så det, at man havde en 300-400 skrifter eller sådan noget, det repeterede man i en uendelighed. Resten, det var man ligeglad med. Og det kan jeg huske, jeg havde jo også bibelpensum, de der 3 kapitler. Jeg ved ikke, om man gør det samme i dag, men det var jo meget smart. Så gik vi hele Bibelen igennem. Det er ikke så hurtigt, men man tog 3 kapitler, og så forklarede man det som ældste, ikke? Og så begyndte jeg at læse de der kapitler. Og så tænkte jeg, hold op, hvad er det, der står, mand? Jeg havde ikke set det. Og så tænkte jeg, ham, der skal have bibelpensummet,
han får det godt nok svært. At forklare det her, det er svært. Og så glæder jeg mig til at komme over i Rigsdagen og høre det der. Der kom bare den samme sang for de varme lande. Altså, det er sådan, desværre hørte jeg det sådan, fordi alt det svære, alt det, der var meget, meget spændende, det sprang man ligesom over. Men jeg vil sige, at hvis du er sådan, egentlig er lidt ligeglad med, hvad du tror på. Der var en, der kom hos mig for nogle år siden, da jeg var holdt op med at komme. Ikke? Og så en gang, der havde vi aftalt, at han skulle komme en bestemt tid. Så havde jeg forberedt mig. Og så havde jeg fundet, jeg ved ikke, 8, 10, jeg ved ikke hvor mange, en god del ting, som jeg helt klart kunne vise, at Jehovas vidner gjorde forkert. Og ham her, han var interesseret i Bibelen, altså det er ikke alle Jehovas vidner, der er lige interesseret. Men han var interesseret i at tale om det, så siger han, det kan jeg godt se. Jeg kan godt se, at det her, det er jo galt. Men så siger han til mig, hvor skal jeg så gå hen? Og helt ærligt, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har også undersøgt nogle andre religioner, hvor jeg også kunne stille spørgsmål, jeg ikke kunne få svar på. Ikke? Så jeg kan ikke sige, at du går den vej hen, eller hører på mig, hvad jeg siger, fordi jeg har heller ikke de vise sten, føler jeg i hvert fald. Jeg kan ikke sige, hvad vej man skal gå. Men man må læse, hvad der står i Bibelen, at hvor to eller tre er forsamlet, så er Gud, Jesus, midt i blandt dem. Og det er man nødt til at tage. Jeg tror heller ikke, at man havde sådan møder 2 gange om ugen. Selvfølgelig var der nogle menigheder, Paulus besøgte og sådan noget. Jeg tror ikke, det var meget sådan møde tirsdag og søndag og kredstjævne der var. Sådan tror jeg ikke, det var. Men det var også lige meget. Men hvis man har det sådan, at man egentlig er lidt ligeglad med, hvad man tror. Jeg holdt op med at komme, fordi at jeg holdt jo foredrag, ikke fordi jeg var ikke noget særligt, det var jeg i hvert fald ikke. Men jeg holdt jo foredrag, og så for eksempel det der med hedningernes tider, så kunne der sidde nogle unge, og også nogle ældre. De kunne sidde og tænke, ja, det lyder så godt, når han holder foredrag, og hvor er det fantastisk, ikke? Men jeg kan ikke rigtig forstå det der med hedningernes tider, men det er jeg sikker på. Det kan han. Det kunne jeg da ikke. Jeg kunne da ikke forstå det. Og der er masser af, man ikke kan forstå. Fordi man er ældste, det er jo ikke et eller andet kryds på ryggen. Her er der en, der forstår det hele. Overhovedet ikke. Nej, du skal dagligt forvisse dig selv om, at du tror på, det er rigtigt. Men hvis du er ligeglad, altså du er ligeglad, at det er egentlig bare sådan en forening, hvor du har nogle venner og sådan noget, og du rækker fingrene op og siger et eller andet almindeligt, at nu skal vi huske at komme til møderne eller et eller andet, at du er egentlig sådan nogenlunde ligeglad med, hvad du tror på. At du retter dig ind efter, hvad den tror kloge siger til enhver tid. Hvis du har det sådan, at du ikke stiller spørgsmål, eller ikke tør stille spørgsmål, så skal du bare erkende, at så er det jo bare en forening til, at du har nogle trosfæller, eller hvad man vil kalde dem. Ikke? Du kunne lige så godt være med i en politisk forening, eller noget andet noget. Måske. Sådan ser du det måske ikke, men sådan er det jo. Så tag det for, hvad det er, og erkend over for dig selv, er jeg virkelig kristen? Har jeg virkelig gået min tro efter, som der står i Bibelen, man skal? Det er det, at videoen handler om, og det er det, jeg vil ind på. Tak for tiden. Hej igen.